Nu skal vi ned, altså det her bryllup, det er jo selvfølgelig med de to, der skal gifte som hovedpersoner og kongefamilien osv., men der er enormt mange journalister i Møgeltønder, og over 400-500 mener er akkrediteret til begivenheden. Og blandt dem er der en dansk tv-station, som vi nu skal ned og hilse på nede hos dig, Johannes Langkilde. Værsgo. Det er rigtigt, ja. Som du siger, de er kommet fra hele verden, journalisterne, og Danmarks eneste tv-station drevet af udviklingshemmede TV Glad er naturligvis også på pletten for at dække det her royale bryllup. TV Glad har lige åbnet en helt ny afdeling i Åbenrå. Men det er sådan, at det er kun en tredjedel af Danmarks befolkning, der har adgang til at se TV Glad. Så i stedet for, at jeg står her og blabrer, så vil jeg egentlig hellere give vores seere mulighed for at se, hvordan TV Glad egentlig arbejder og opererer. Så nu vil jeg give vores mikrofon videre til reporter Poul Pelle og Per Rosenberg. Værsgo, Poul. Hej og velkommen til TV Glad i Åbenrå. Her sender vi lige en specialuddannelsesendelse fra Møgeltønder, hvor vi dækker det kongelige bryllup ved prins Joachim og Marie Cavallet. Okay, hvad synes du om, at det skulle være bryllup her i Møgeltønder i dag? Det synes jeg er fantastisk, fordi vejret er så utroligt godt, som det er. Rammerne er jo perfekte. Det kan ikke blive bedre. Og så bor parret jo lige heroppe ved siden af, så det skal der være i Møgeltønder. Okay, hvor længe har I planlagt det? Udover et par måneder? Altså på vores tv-station, der har vi planlagt det, som du siger, i flere måneder, og der er mange hundrede mand, der er involveret i at lave det her. Det er sikkert ligesom hos jer. Det er jo en kæmpe maskine, der skal i gang, at vi skal lave sådan et bryllup som det her. Okay, hvor længe har I været hernede? Jeg har haft kollegaer, der har været hernede hele ugen, tror jeg. Jeg kom selv i går. Okay, så vil jeg slutte af med den her specielle uddannelse, hvor vi har snakket med TV2's reporter, Johannes Langkilde, dermed tilbage til studiet til Jesuna Tata. Yes, du drikker med liggen. Nej, det var bare en joke. Det tror jeg ikke, han gør, men tusind tak skal I have dernede fra, og god arbejdslyst. Hjertelig velkommen til Glads naturserie, som Niels står for. Og jeg vil gerne invitere jer med ud i skoven til denne gang og vise jer, hvordan... Eller laver noget, ikke? Du sagde også i en teaser... Nu skal vi have rygtet af bord. Nå, bror skal rygtes. Der er nogle nye masker, der skal se her. Skal vi gå? Altså, vi er jo lige startet. For fanden. I kan se derovre, fordi der kommer godt selskab her. Jeg vil ikke have jer siddende og kamera og alt muligt siddende i min restaurant. I kan komme ud, kan I? Må vi ikke godt lige lave det færdigt, helt ærligt? I skal bare væk herfra. I skal bare ud. I skal fandme ikke se her. Jeg er fuldstændig ligeglad. I skal ikke se her. Det der, og vi har fået noget at drikke, og vi vil gerne lige have lov til at sidde. Og jeg vil slet ikke have de skikameraer. De kan kraftemme være. God aften og hjertelig velkommen til TV Glade Åbenrå. I aften har vi en speciel overraskelse til jer. Rune Klan er på Danmarks turné, og vi får ham i studiet her i aften. Men vi kan da ikke tilbyde ham det her studie her, så jeg finder lige nogle andre møbler frem. Så får vi lige en anden stol til mig. Så mangler vi en sofa. Ja, hold nu kæft. Vi har lige godt nogle tricks her. Skal jeg love for? Hej. Hej og velkommen til TV Glade Åbenrå. Tak. Ej, det er godt det her, ven. Ej, skide godt. Og det er Nutella Light. Det har du selv skrevet på. Ej, kæft, det er sjovt. Sejt. Må jeg åbne den her? Hvordan er det nye? Sjovt blev modtaget. Det er blevet modtaget rigtig godt.
Hejsa! Så er jeg kommet. Åh, det var godt. Håndmasken, den er nemlig stoppet til, så du går bare op og ordner den, ikke? Jeg tror, du misforstår. Jan Gindberg. Jeg skal interviews. Undskyld, hvad med er du? Jan. Gindberg. Jeg ved ikke, hvem det er jo, men du kan bare sætte dig ned og tage noget kop kaffe. Okay. Ja. Jamen, det er fint. Så sidder jeg bare. Skal jeg bare... Bare tage for. Okay. Ja. Jamen, så sætter jeg mig og venter her. Ja. Ja, hallo? Ja, Jan Lindberg, han er kommet. Får du en telt? Jeg så bare venter. Så er det fint. Jeg tror, der er ringet efter nogen. Er det en stærk mand til stede? Du der, Jan. Jeg har lige brug for en ekstra hånd. Kommer du lige med? Okay, det... Ja. Jo, jeg kan da godt. Jeg er en gammel landmand, så jeg kan da godt. Hvad skal du have lyst til? Ja, vi skal lige og rykke lidt rundt på studiet. Hold nu op. Det ser sgu da meget godt ud. Ja, du er jo rigtig over turné. Det må man sige ja til. Men lige inden jeg runder helt af, skal jeg give dig et lift, så du kan komme til hurtigere til Sønderjylland på sækkevogn? Ja. På sækkevogn? Er du ikke klar over, hvem jeg er? Jeg er den store Jan Gindberg. Hvor mange comedy shows har du set sådan lige for nylig? Jeg har ikke set så meget. Jeg har set lidt andet for nogle tid siden, og så jeg har aldrig set nogen af dine shows. Okay. Men næste gang, så tager du en taxa, du. Fordi det her, det er jo simpelthen, altså. Men man, vi bytter altså lige ved på et seks. Ah, okay. Det er i orden. Velkommen til Rune Klan Strip Show. Nej, fortællen, Poul. Det er ikke strip-show, det er det stribe-show. Striber, Poul. Nu er jeg vist rigtig omklædt, så jeg henter lige Rune Klan. Skal jeg gå med på? Ja, du kan sætte dig om, og så sætte dig godt til rette. Jeg sætter mig godt til rette. Sådan. Jeg misforstod jo dit show. Jeg gjorde troede det? Faktisk, det var et strip-show. Nå. Men ja. Det er jo det strip-show. Ja. Så, Tommy, så er jeg færdig. Det tog du godt nok lang tid om. Man skal jo også tage lang tid om, når man nu skal pænt i tøjt og tage en bodilpris. Jamen, det kan godt være, men jeg kan gøre det hurtigere. Sådan. Så hurtigt kan det gøres. Hold da helt færdig. Skal vi komme afsted? Ja, skal vi. Hvad glæder du mest til? Tja, at møde skuespillerne. Vince, så vi også vente lidt, så han er færdig med at snakke telefonen. Vi venter bare lige lidt, så det gik alt fint. Det gik fint, ja. Nej, nu ikke det. Så kommer lige ind her, det skal... Nej, jeg skal lige til. Ah!
Det er dejligt at berede dig sådan en skønhed, når man er ved at dreje, når man er ved at drage. Tilbage i studiet. Og tak for i dag. Og kører vi? Yep. Hej, jeg hedder Anders Mattesen, og jeg har brugt ind i en lejlighed, hvor der er græskar på bordet, og jeg fester hårdt. Jeg har tændt ild i pejsen, og tænker, jeg håber ikke, der kommer nogen hjem, for det er det hyggeligste sted, jeg nogensinde har været. Det passer ikke. Jeg er her for at fortælle dig, at du ser TV Glad, Åben Rå, og det skal du blive ved med, ellers så kommer jeg efter dig. Håber det. Spørgsmål, ikke? Det er jo, hvem skal betale for det her? Hej, Poul. Ej, hvad fanden? Den tager du, Christian.